Tak for dit bidrag. Over 50.000 danskere er årligt i kontakt med vores sundhedsvæsen på grund af hjertekarsygdom. De skal hjælpes, og vi skal bruge midler til det. Hjerteforeningen får stort set ingen offentlig støtte. Vi er afhængige af indsamlede midler. Derfor er vi meget glade for din støtte. Vi skal bruge pengene til at sikre forebyggelsesaktiviteter, til at sikre patientstøtte og til at sikre forskning. Forebyggelse det kan fx være, at vi anviser hjertesund mad det kan være, at vi anviser, hvordan den bedste fysiske aktivitet er for dig, og der kan være en masse andre eksempler. Patientstøtte, det er for eksempel, at vi har professionelle rådgivere til stede i hele landet, som kan hjælpe dig. Og forskning, ja, det er jo med henblik på at forebygge og sikre den rigtige behandling til hjertekarpatienterne. Fordi sammen vil vi vinde et sundere og bedre liv for alle.